Jamen, jeg synes egentlig, at humøret er okay højt, trods af, at vi ikke var helt tilfredse med træningskampen her den anden dag. Men vi får trænet en masse taktiske ting, og det skal vi forhåbentlig allerede se ud, hvad det er i morgen mod Göteborg. Hvor meget ved du om Göteborg som modstander? Ikke specielt meget. Jeg regner med, at jeg tror, vi har taktik med senere i dag, eller i morgen tidlig, så får vi forhåbentlig lidt mere information på dem, men nej, det er ikke meget svensk fodbold, der bliver set hjemme med mig. Træningskamp handler vel også mest af alt om en selv. Hvad er det, der skal virke i morgen? Jamen, det er klart, at det kommer til at handle meget om mig selv i morgen, og det der gerne skulle virke, det er, at vi får de offensive aktioner og de der sidste afgørende afleveringer til at lykkes i højere grad, end vi gjorde her den anden dag. Så de der afgørende touch, eller den afgørende aflevering, at den lige sidder i skoen i stedet for 2 meter foran medspilleren. Så det er de der interne relationer, som gerne skulle begynde at sidde nu her. Og det håber jeg, at vi får se. Hvordan fornemmer du, at Mathias Greve han er klar til forsæsonen? Jamen, jeg synes egentlig, at det har været en god opstartsperiode her indtil videre. Lidt utilfreds med kampen her den anden dag, men ellers synes jeg egentlig, at det har set fint ud. Jeg har arbejdet meget på det der med at få noget output på, så vi forhåbentlig også kan få set nogle flere mål fra min fod af i sæsonen. Så det har jeg arbejdet meget på i den her periode, og det skal jeg fortsætte at arbejde videre med. Så jeg håber, at det bliver en forsæson med flere mål. Super. Tak for det.